Generer kameraet dig? Nå, Helene, det er anden gang, du er her. Er der sket noget siden sidst? Nej, ikke rigtigt. Hvordan har du det? Det går ikke så godt med mig og min kæreste. Jeg har ikke rigtig kunnet lide, at han rører ved mig siden min fars begravelse. Jeg tænkte på det, du sagde med at tage ud til min fars hus. Jeg skal alligevel have ordnet dødsbud. Men jeg har ikke været der, siden min søster forsvandt. Tager du dig ud alene? Nej, min kæreste tager med. Og han tager sit kamera med. Det lyder fint. Men vi skal også se, om vi ikke kan komme derud af. Læn dig tilbage og luk dine øjne. Det vi skal nu er lidt ligesom en synsprøve. De ting, der er sløret for dig, skal komme til at stå skarpt. Du slapper af. Din krop er helt rolig. Dine øjenlåg bliver tunge. Du føler dig godt tilpas. Du slapper af. Du slapper af. Du er helt rolig. Du tænker på din barndom, da du boede med din far. Når jeg tæller til 3, slår du øjnene op, og du er ved dit gamle hjem. 1, 2, 3. Hvad laver du? Filmer dukken. Jeg synes, den er lidt creepy. Det var min søsters dukke. Min terapeut sagde, at det var vigtigt, at jeg tog noget med, der havde betydning for mig. Og det har jeg ikke, eller hvad? Jeg falder simpelthen stadigvæk ikke, du voksede op på et slot. Det er nødvendigvis ikke så idyllisk, som det lyder. Vi plejede at lege gemmeleg her. Jeg vandt altid over min søster. Vi legede også den dag, hun forsvandt. Det er altså virkelig mærkeligt, det her. Ja, men det er jo også mange år siden. Ja. Hvor er du nu? Hjemme hos min far. Han har lige sendt mig væk, fordi han ikke kan klare mere. Min søster forsvandt for et par dage siden. Jeg har lige fundet hendes dukke. Prøv at gå lidt rundt. Skat, tager du lige skoene af? Har godt nok indelukket. Kan du lige hjælpe mig med det her? Ja. Er det balsam her? Det kan man vel godt kalde det. Hvad skal vi her? Jeg skal bare lige tænke noget. Er det et museum heroppe? Han har prøvet på det nogle gange. Hvad så nu? Skal det være museum nu, eller skal det sælges? Hvad sker der? Jeg ved ikke. Jeg skal flytte tilbage. Det skal nok lidt koldt heroppe. Det var mærkeligt. De sagde, at ingen af dørene var låst. Hvad er der derinde? Det var min søsters værelse. Skal vi ikke bare gå ned igen? Ja. Hvad så? Det er min mors gamle natkjole. Hvad laver den her? Jeg fik den med, dengang jeg skulle på kostskole, men den burde ligge i en gammel kasse op på loftet. Hvad fanden er det? Døren er åben.
Jeg vil gerne have, at du går hen til der, hvor dine forældre havde soveværelse. Nej. Du er nødt til at være stærk. Det vil jeg ikke. Vi bliver nødt til at fortsætte. Vi er tæt på nu. Gå op til dine forældres soveværelse. Jeg er her nu. Hvad siger du? Sengen. Men jeg kan ikke komme derhen. Du er nødt til at gå hen til sengen. Det kan jeg ikke. Hvorfor ikke? Der er noget i vejen. Prøv at flytte det, der er i vejen. Hvad fanden? Okay, den nu er ikke i bilen. Det er hyggeligt. Det fatter jeg ikke. Der er noget inde. Helene, hvad sker der? Hvor er du? Helene! Helene! Helene, hvor er du hen? Helene! Du skal gå hen til din søsters værelse. Jeg er allerede på vej. Helene? Helene? Hvad fanden sker der med det her? Det her sted, mand. Okay. Lad os gå hjem. Nu sker det igen! Jeg har aldrig haft en søster. Det var mig hele tiden. Helene! Helene! Stop! Far, lad være! Helene! Når jeg har talt til 3, slår du øjnene op. 1, 2,